Hej alle sammen. Hold op, og jeg glæder mig til, at jeg og mine kollegaer, vi skal flytte ned til vores nye lokaler på Rådhusallé 23, hvor vi får en større fysioterapi og får et større træningscenter med plads og gode forhold. Vi glæder os især til at åbne den 17. juni, og i forbindelse med det har vi lavet et åbningstilbud, hvor at de første 100, der går ind og melder sig til vores træningscenter, får gratis træning indtil den 31. august. Vi glæder os især til at åbne nye lokaler, hvor der er en bedre plads, hvor der er flere maskiner, og hvor der er tiltag som et lille område, hvor at man kan sidde og hyggesnakke. Hej, jeg hedder Nis, og jeg er fysioterapeut i Fysio Danmark i Ølstykke. Vi vil gerne være de bedste, når det kommer til sundhed i Ølstykke, og til dagligt der arbejder jeg med både vores studerende, fysioterapeutstuderende, som der kommer og bliver undervist hos os. Vi synes nemlig, det er vigtigt at udvikle nye, dygtige fysioterapeuter. Men derudover så er jeg også eksamineret sportsfysioterapeut. Så har du en sportsskade eller en anden muskuloskeletal problematik, så gå ind og book en tid hos mig. Så ses vi. Så vil du være en af de 100, så tryk på knappen og meld dig ind.